Topper og Viggo bor i det gamle røde hus. Øverst oppe bor viceværten, den rare hr. Holm, som elsker at drikke kaffe med den søde fru Flora på hendes altan. Fru Flora hører ikke så godt, men hun brygger en dejlig kaffe. Skal jeg vaske deres trapper i dag, fru Flora? Vil de have kaffe i dag, hr. Holm? Nej, kæreste fru Flora. Jeg spørger dem, om jeg skal vaske deres trapper i dag. Vil de have kaffe? Ja tak, så en lille tog. Her er Topper. Han elsker at samle på ting. En dag finder han en magisk blyant. Der går ingenting. Men jeg tegner et næsehorn. Så var næsehornet færdig, men så skete der noget. Og det blinkede med øjet. En løve har mistanke om, der sker noget, der ikke skulle ske. Der er noget, der tramper. Topper og Viggo skaffer brød, hovedbrød og hø. Men alt det hø tiltrækker opmærksomhed. Men så kommer Seppels og politimesteren. Hold stop i lovens navn! Hvad foregår der her? Vil det bare være fået vores næsehorn? Det må jeg vist lige se lidt nærmere på. Så snart Otto ser politimesterens kasket, æder han den. Haps! Han giver sig til at hoppe. Det skulle han aldrig have gjort. Gulvet kan ikke holde til alt det hopperi, så det brænder sammen. De lander nede i stuen hos fru Flora. Nej, hvor dejligt. Kommer I til kaffe? Jeg elsker gæster. Politimesteren nyder den varme kaffe, og de hygger sig rigtig meget. Når brandvæsenet kommer, så bliver der for meget på, så gulvet brænder sammen. De lander nede i den café, Den Blå Havkat. Jeg arme mand. Giv jeg sad på månen. Ja. Intet er så skidt, at det ikke er godt for noget. Alle bestiller kaffe og kage og pølser og øl. Og pengene ruller ind i Halløves kasse. Og om natten, når alle sover, kommer Toppers far hjem. Han ser Otto og siger, nøj, ham vil jeg have med